fordi ellers så får man ondt i hovedet. Jamen, eller vi havde aften eller weekender, så havde vi ørepine. De mange tandhjul, der skal køre dig ud af, for at jeg er i trivsel. Og har jeg måske forståelse af ringe, der sidder fast. Så hvis jeg gør sådan her, så vugger mit knæ. Mine skuldre, de tipper. Og det gør mit hoved den anden vej. Så det kan man se. Nu har jeg ikke spurgt, om jeg kan vise billeder, så jeg har ikke taget nogen. Men man kan se folk, de er skæve, så kan man fx se, at der er mere luft ind under den anden arm end den anden. Så er det fordi, det er et eller andet, der er skævt. Eller man kigger sådan til siden. Eller man har kun hård hud på højre stortå og ikke på venstre. Så er det fordi, så vipper man ind på stortå. Altså, og det er jo, når man lærer efterhånden, så ser man det hurtigt.